Hvad? Kan I se noget rødt? Ja, men dog. Lille julemand! Er der nogen søde børn her? Ja! Julemand! Kom skal du holde farmor i hånden, så se den far på ham. Det er ikke farligt. Det er ikke spurgt farligt. Det er spændende. Så vi må tage en runde. Hvad med at komme ind nu, julemand, så det ikke bliver for koldt? Ja. Ja. Hango! Kan I putte dem ind under juletræet? Nej, det skal ind under juletræet, ja. Ej, hvad sker der? Hvorfor står I herude i gangen? Julemand! Kom ind, julemand. Kom herind, Goddag, julemand. Må julemanden ikke komme indenfor? Jo. Velkommen. Nej, Det var ja. julemanden, der gør. Skal I lægge dem ind under juletræet? Nej, hvor var det hyggeligt, julemand. Sådan, kom i døren. Kan vi ikke give julemanden et lille glas, når han lige kommer på besøg? Skal ikke den ikke, den er på læs. Ej, hvor ser det dog lækkert ud. Det er god. Alle de gaver er der med, hva'? Og der var allerede så mange ind under juletræet, nu er der bare endnu flere. Hvor fint skal den? Skal jeg også bære noget af den? Nå, okay. Kalle? Er der ikke også en lille dreng, der hedder Lars? Ej, hvor var der mange gaver, var meget. Ja, det skal jeg da love for. Var der ikke en lille dreng, der hed Lars? Og du er en sød dreng i år. Ja! Er du sikker? Ja! Ja, gaver. Ja, jeg tænker, at du spørger julemanden ville have en eller anden. Nu er godt med alle de gaver. Eller vi vil bare helst spise dem selv. Julemanden kan ikke spise brændskab. Ej, det kan godt være. Nej. Et på plads. Ja, det er hvad der sker. god behandling. Det er, hvad der sker. I kampens hede, så er det fint nok. Så var det alligevel mere Det er spændende, noget, der hvordan kan jeg... tåle det. Tak. Det var sødt, Marmand. Det er godt. Så kan det være, at han kommer næste år igen, hvis vi sørger lidt godt for ham. Han bliver lidt glad. Ja. Jeg skal Så vi... videre ud til de andre børn. Lille Kalle, han må også gerne lige give dig en. Kan I have det godt? Nå, Kalle vil også gerne give dig en julemand. Nå, han spiser det selv. Farvel. Farvel, og tak for gaver. Ja, og god jul, julemand. Nej, Ja. der stod den næste. Hvad hedder det? Den tredje mindste dreng. Ja, vi kommer ind. Så skal vi lukke døren efter julemanden. Ja, Vi ses, julemand. tak for besøget. God tur til Grønland. Hold da ferie. Altså, det er lige så det rejser sig op fra undergrunden her med alle de gaver under. Ja, det er lige før det når helt op til loftet nu. Det er det flyvende juletræ. Ja. Ja. Hvor siger du det? Og jeg sukker bare. Jeg er over at se sin lille dreng. Ja, sin lille dreng. Jeg bliver da også helt rørt af sådan i... Med en stor familie. Det er dejligt. Tak, Kalle. Kalle, ved du hvad, det skal bare være der. Ja, der hænger en nissepige nedenunder. Nu snart se nogle legetøj og rode med. Så prøver du det. Var det ikke Der er en her også. Nej, der er en her. Som slet ikke kan du. Hør sådan, jul, så skylder nemlig nu. Skillemadinka-dinka-du, skillemadinka-du. Kom og syng og dans med os, det synes vi, at vi skulle.
Vi glæder os til juleaften, som jeg træder tændt. Og vi får fine julegaver i, hvor er vi spændt. Skillemadinka-dinka-lu, skillemadinka-lu. Bare er så snart var jul. På loftet sidder nissen ham. Fattigmusen sover væk to. Nu skal vi lave skæg, skræm musene og nu. Og frem på musehullet frem de store mus og små. Og selv den allermindste mus, som knap nok kunne gå. Og Lurifaks og nissefar, de dansede en vals. Og lille vinternissen skæg i missekattens hals. Og mens de slæbte bort med ost og julelækkeri, så nynnede de denne melodi. Da-da-da. Og spiser jeg så glad, for julegrød det er det bedste mad. Og rundt omkring så er det de små rotter, og de skotter, og de skotter. De vil så gerne have lidt julegodter, og de danser rundt i ring. Men nissefar han her med sin store ske, vil langt se at komme afsted. For jeg vil have min julegrød i ro og fred, og ingen skal dele med. Men rotterne de hopper og de danser, og de svinser, og de svanser. De kigger efter grøden, når de stanser, og de står om nissen til de ring. Men nissefar han er en lille is i prop, og med sin krop han gør et hop. Han hænger natten med sine holder op. Når katten kommer, skal vi nok sige stop. Så bliver alle rotterne så bange, og så bange, og så bange. De venter sig og danser i den gange. Og 1, 2, 3, så er de væk i sæk. Med en hæk og en fæk, med en hæk og med en sæk. Har vi flere sanger i? Bæk. Den slog som en usynlig hånd, så nu træder der med lys og bånd. Døren lukkes som en strømmer ind, græsset sluttes med begejstret sind. Børnene de hopper rask afsted, bedstefar han er også med. Der sagde det i dag og sang, brødre de var også børn i gang. Gang, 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 brødre vi var også børn i gang. Juleaften over er du sød, så skal alle folk have risengrød. Himmelskiven bliver vigtigt spændt, gåsestegen er tilbage og sendt. Bunden sidder til ved sit fad, sikkert hus velsignelse af mad. Længe hun til for dobbelt sul, tekster og Sofia, det er jul. Jul, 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 det skal også vide, det er jul. Når man ikke er en doven krop, står man julemorgen tidligt op. Kirken er så kirken lyser med den stille nat. Intet for at samle bedst i fred, og man føler sig så vel derved. Jeg synes for vers. Til Magne fra Lars. Nej, hvordan kunne du vide det? Det tænkte jeg bare på, så var det gjort. Så var det gjort. Er det til dig fra Lars? Ja. Hold da op, så smukke der af, hva'? Nej. Så kan vi godt spise risalemang. Nej, det skal du ikke, mand. Magne og Emil, ikke også? Ja. Har du godt lide at se dog? Og den her, den er en kæmpe stor bag. Juhu! Mormor, du kan vide, at mine biler på den der bag kan køre hurtigere end dem der stykker. Det kommer da an på, hvor meget Kalle bruger den, hvor meget Kalle Bruger benene. hvor hurtigt han bruger benene er. Ja, det kan være. Hvornår kan jeg køre med de hænger? Nej, jeg skal lige øve jer lidt. Det er svært at sætte nok. Vi har jo lige en tegning her. Vi har en tegning der. Se. Jeg kan lide. Hey, det her, det er lysmager. Det skal nok lige gøre. Lysmager. Jeg skal ikke bare
bare starte med den økologiske først? Ja, det så Ej, hvad har du dog fået? Hvad er det? Hvad Star siger du? Wars svær. Det kan du i hvert fald ikke lege med. Men så skal du pakke det lidt mere ud, ikke også? Er det fra Karin? Det er fra Oliver, ja. Ej. Den skal jeg pakke ud nu. Nu. Ja, det hænger ude i siden. Nej, det var med sådan. Jo, det er herude i siden, hvor jeg har fat. Ikke? Nå, jeg tror ellers, vi kunne nøjes med det, men det kan da godt være, at vi ikke kan det, Magne. Det var fordi, der var noget tape der. Jo, det trykker jeg. Jeg ved ikke, om vi må ødelægge æsken, må vi det? Kan du Ja. bruge æsken og lægge det ned i? Nej, Jo, det er så. nej. Ikke for dig. Det er bare så et legetøjslysvær. Hvis det er en rigtig lysvær, så er det altså farligt. Og det er sådan dobbelt lidt. En masse knapper. Kan det have. Ej, Jeg er med at prøve det med. Skal jeg hjælpe dig med at sætte af? Nå, Magne. ej. Den er pakket ind, så den aldrig skulle pakkes ud. Ah, helt oppe. Så må vi have en saks. Nå, det er det, jeg. Jeg tror godt, jeg... Skal der noget batteri i, Karin? Nej, skal vi lige se, hvad Skal der det ikke? er. Nej, fordi det her lysvær, det kan ikke lyde. Kan du ikke? Det ved jeg. Fordi jeg har været over ved August, og han havde et dobbeltlysvær, der ikke kunne lyse. Sådan noget. Pas du bare på hovederne der. Både Lars og farmands hoved. Nu skal du bare se. Vi gør noget her, ikke også? Skal vi ikke til at gøre det? Sådan, så kan du få det ind. Sådan, kan du selv tage papiret af. Ja. Ja. Sådan, du. Du kan også få den ud. Ikke? Vi skal have den ud af det her. Sådan. Two-trackers og butterfly. Her er simpelthen noder til. Hvad, skal der ikke være noget til? Og der er ikke noget også til at slå med? Jo, det kan der godt være dig. Nej, det er der ikke. Det er jo bare dem, der gør det. Det er dem, der er. Tror jeg. Du skal slå på dem der. Sådan. Ja, en af gangen. Der er nogle store stykker i, men det skal være en hel mandel. Og den, der får en hel mandel, må jo ikke tygge den. Fordi man skal jo kunne bevise, at man har fået den. Og den, der så får mandlen, får jo selvfølgelig en gave. Det, der så er rigtig, rigtig smart, det er så dem, der sætter på begge sider, at den, der får mandlen, får faktisk også en gave. Hold da. Hvad siger Kan du du ikke så? overraske din far? Så det er sådan, det er. Hvad siger du? Kan I godt forstå det alle sammen? Det kan jeg love. Faren begynder altid. Nej, det kan du ikke. Så får moren noget. Altså, for Der er ikke grænser for. Det er lige til faren. Så passer det.